Vi skal i dag gennemgå Zacharias' bog, kapitel, 5, undskyld, kapitel 2, vers 5-17. Jeg løftede øjnene, og jeg så en mand med en målesnor i hånden. Da jeg spurgte, hvor skal du hen, svarede han, hen at måle Jerusalem, for at se, hvor bred og lang den er. Den engel, der talte med mig, trådte frem og en anden engel gik ham i møde og sagde til ham, løb hen og sig til den unge mand der, Jerusalem skal ligge som åben land, så rig på mennesker og kvæg skal den være. Jeg selv, siger herren, vil være en mur af ild omkring den og vise min herlighed i den. Kom, kom flygt fra Nordens land, siger herren. For jeg spredte jer for himlens fire vinde, siger Herren. Kom, slip bort, Sion, du som bor hos Babylons datter. For dette siger herskars herre, til herlighed har han sendt mig, til de folk, der plyndrede jer. Den, der rører jer, rører ved mit øje æble. Jeg svinger min hånd imod dem, så de bliver bytte for dem, der nu er deres trælle, så vil I forstå, at herskars herre har sendt mig. Du skal juble og glæde dig, siger datter, for nu kommer jeg og tager bolig hos dig, siger herren. På den dag skal mange folkeslag slutte sig til herren og være mit folk, og jeg tager bolig hos dig. Så vil du forstå, at herskars herre har sendt mig til dig. Herren vil tage Juda i besiddelse som sin ejendom i det hellige land, og han vil udvælge Jerusalem på ny. Vær stille for Herren, alle mennesker, for han bryder op fra sin hellige bolig. Amen. Igen møder vi det, at Sarrias får et syn. Og så langt som vi kan se, så er det den samme nat som de to foregående syn. Og så er det, at han igen løfter sine øjne, og så får han øje på en mand, som bærer på en målesnor. Manden her vil hen for at måle Jerusalem. Og det betyder jo, at Jerusalem skal bygges op på ny. Egentlig så er dette her svaret på kapitel 1 og vers 12, hvor det jo lyder sådan: Herskars herre, hvor længe skal det vare, før du viser barmhjertighed mod Jerusalem og Juda's byer, som du har været vred på i 70 år? Nu siger altså herren, og sender en mand med en målesnor, at nu skal Jerusalem genopbygges. Men denne unge mand her, han bliver mødt. Han bliver mødt af en herrens engel. Og denne engel har et budskab, han skal gå med. Løb hen og sig til den unge mand der, Jerusalem skal ligge som åben land, så rig på mennesker og kvæg skal den være. Det var ikke sådan, at Jerusalem, at Guds rige, blot skulle være en, omk en omkranset st geografisk sted på jord. Nej, siger Herren, Jerusalem skal ligge som et åbent land. Og hvorfor det? Jo, Jerusalem skulle ikke have brug for nogen mur. For, siger Herren, jeg vil selv være en mur af ild omkring den og vise min herlighed i den. Gud vil selv være muren. På et tidspunkt, så kan vi læse om, hvordan Elisa, han er omringet af fjender og øh, disse fjender vil have fat på Elisa, profeten Elisa. Og det ville de, fordi Elisa igen og igen profeterede om, hvor at fjenden her ville angribe Israels folk. Og så kunne Israels folk stå dem imod. Men nu er det så, at fjenden står lige uden for den by, hvor i Elisa han er. Og der bliver Elisas tjener utrolig bange. Og så er det, at Elisa, han beder til Gud om, at, han, at Gud vil åbne tjenerens øjne, så han ser virkeligheden. Og der er det, at tjeneren får lov til at se en hvid her, som står på bymuren, som et værn imod fjenden. Dette her er et vidnesbyrd. Dette her er en profeti om det, som skulle komme. At Herren selv ville være en mur af ild omkring sit folk. Det møder vi faktisk også om i Johannes åbenbaring. Når vi der læser i kapitel 21 om, hvordan at det skal være i Guds fuldkommende rige. Der læser vi sådan fra øh, Johannes Ombaren, kapitel 21, vers 22. Der får Johannes lov til at se ind i det nye Jerusalem. Og så er det, at der står der, men et tempel så jeg ikke i den, for Herren Gud, den almægtige, er dens tempel og lammet og byen har ikke brug for sol eller måne til at skinne i den, for Guds herlighed oplyser den, og lammet er dens lys. Folkeslagene skal vandre i den ly i dens lys, og jordens konge komme ind i den med deres herlighed. Dens porte lukkes ikke om dagen, og nat er der aldrig. Folkeslagenes herlighed og kostbarheder bringes ind i den. Byen ligger som et åbent land. Og hvorfor det? Fordi Herren selv er muren. Byportene lukkes ikke, for der er ingen grund til det. For Herren er selv den, der beskytter og beskærmer. Dette evige rige, det er ikke nu. Og alligevel så er det sådan, at Herren også er en mur omkring sit folk i dag. Da Jesus sendte sine disciple ud for, at de skulle være et vidnesbyrd, der mødte vi i teksten fra i går, om hvordan, eller i teksten forud, hvordan at Jesus der siger til sine disciple, at mig er givet al magt i himlen og på jorden. Og så er det, at befalingen kommer. Gå derfor ud i al, blandt alle folkeslag og gør dem til mine disciple. Men disciplene skulle ikke blot gå på dette løfte, at Jesus havde al magt i himlen og på jorden. Nej, efter at han har givet dem befalingen, så er det, at der kommer et nyt løfte. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Det er bymuren. Det er muren omkring Guds folk. At Jesus har al magt i himlen og på jorden. Og han er med os alle dage ind til verdens ende. Ind til den dag, hvor Guds evige rige bliver bygget på ny. Og der er det på denne baggrund, på baggrund af, at Gud siger, at Jerusalem skal bygges op på ny, og at han vil være mur omkring byen. At han der siger, kommer med sit kald til sit folk. Kald til omvendelse. Kom, kom, flygt fra Nordens land. Vers 10. Kom i vers 11. Slip bort, Sion, du som bor hos Babylons datter. Se, det var sådan med Israels folk, at de var blevet ført til Babylon. Og mange havde slået sig ned i Babylon. Mange havde fået familie der, og havde bygget huse, og, og havde egentlig på mange måder indrettet deres liv og deres hverdag, som om de til alle tider skulle være i Babylon. Men Babylons datter. Er et udtryk for gudløshed. Og det kan gå sådan for Guds folk, at vi slår os til ro i gudløsheden. Men det har aldrig været Guds mening, at hans folk skulle slå sig til ro i gudløsheden. Og derfor er det der også, at kaldet lyder slip bort. Drag nu væk fra Babylon. Drag nu væk fra Babylons datter, fra Gudløsheden, for det er ikke der, du hører til. Nej, for dette siger Herren vers 12. Til herlighed har han sendt mig, til de folk, der plyndrede jer. Gud kommer til Gudløsheden. Gud kommer for at udslette Gudløsheden, og Guds folk skal ikke være en del af Guds gudløsheden. Det kan godt være, at gudløsheden bliver brugt som et redskab i Guds hånd til at tugte. Men virkeligheden er, at når Guds, nej, når gudløsheden tugter Guds folk, så tugter de noget ganske bestemt hos Herren. Ja, han siger det sådan, den, der rører jer, ja, rører mit øjeæble. Nebukadneser blev brugt i Guds hånd, men Nebukadneser satte sig også op imod Gud, for Nebukadneser rørte ved Guds øjeæble. Vi ved alle sammen, hvor skrøbelige vores øjne er, og hvor forfærdelig ondt det gør. Når noget kommer i øje, det skal ud med det samme, for det er ikke til at have, til at gå med noget i øje. Og nu siger altså Guds folk til Israel her: Den der rører jer, ja, rører ved mit øjeæble, rører altså ved det, som jeg skærmer mest af alt. Så meget var Israels folk værd i Guds øjne. Så da Nebuchadnezzar kom og udslettede Jerusalem og udslettede templet, så rørte Nebuchadnezzar ved noget af det mest dyrebare hos Gud, nemlig sit folk. Det siger noget om Guds folks værdi for Gud. Esajas, han får lov til at se noget af dette her om i Esajas kapitel 43. Der siger Herren først til sit folk, at han er den, som skabte dem. Han er den, den som dannede dem. Og derfor siger han også videre i kapitel 43, vers et frygt ikke, for jeg har løskødt dig, jeg kalder dig ved navn. Og så er det, at det lyder nede i vers 4. For du er dyrebar i mine øjne, højtagtet, og jeg elsker dig. Guds folk er ikke bare betydningsfulde for Gud. Nej, de er værdifulde. De er dyrebare. Du der hører Jesus til, du er ikke bare betydningsfuld for Jesus. Du er værdifuld, du er dyrbar. Se det at være betydningsfuld, det betyder jo, at jeg har en betydning ind i menneskers liv. Men det er jo ikke sådan, at det betydningsfulde ikke kan afløses af noget andet når noget kommer og, og måske bliver mere betydningsfuldt i det her menneskes liv, så, så må så ryger jeg jo i baggrunden. Men der er steder, hvor jeg ikke ryger i baggrunden, fordi jeg ikke bare i gårs øjne er betydningsfuld. Men der er jeg værdifuld. Der er jeg dyrebar. Sådan er jeg i Guds øjne. Her er jeg ikke blot betydningsfuld, men her er jeg dyrebar. Her er jeg værdifuld. Og det gælder for hver eneste en af os. I 2. Korintherbrev, kapitel 6, og vers 16 og 17, der er det, at uh, at Gud, han siger om sit folk, at at de er Guds tempel. Han siger sådan uh, i vers 16, Hvilken sammenhæng er der mellem Guds tempel og afguderne? For det er os, der er den levende Guds tempel, som Gud også har sagt. Jeg vil bo og vandre midt i blandt dem. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mit folk. Hvor dyrbar er du i Guds øjne? Ja, du er så dyrbar, så Gud vil tage bolig i dig som sit tempel. Han vil være hos dig, og du skal være hans. Med andre ord, så er Guds navn nævnt over dit liv. Vi siger jo indimellem at vi er skjult i Jesus, at vi er dækket af Jesus, og det er også sandt. Og det er jo en vidunderlig sandhed, men det er en anden sandhed, som også er vidunderlig. Og det er, at ikke blot er jeg i Jesus, men Jesus er også i mig. Så tæt og så nært er Jesus og jeg knyttet sammen, så tæt er Jesus og du knyttet sammen, så du får lov at være i Jesus, og Jesus får lov at være i dig. Og der siger det sig selv, at der har afguderne, der har gudløsheden ikke rum og plads. Der skal gudløsheden ikke have plads i dit og i mit liv. Guds tempel og afguderne hører ikke sammen. Nej, for så længe jeg er Guds levende tempel, så længe at Gud vil bo og vandre midt i blandt dem, så længe Gud er min Gud, og jeg får lov at være hans så længe skal afguderne ikke herske i mit liv. Og derfor er det jo også at Gud siger det til sit folk, som endnu var i Babylon. Kom, kom flygt. Kom, slip bort, for du er mit øjeæble. Du er den, som er så uendeligt dyrebar for mig. Men se dette evangelium her, det var ikke bare til Israels folk. Nej, siger Herren det her. Øhm, dette evangelium, det skal forkyndes for alle folkeslagene. Vel skal Israel og Sions datter, som jo er modsætningen til Babylons datter, vel skal de juble og glæde og Herren selv skal komme og tage bolig hos dem. Og så er det, at det lyder, på den dag skal mange folkeslag slutte sig til Herren og være mit folk. Evangeliet er ikke bare for Israels folk, men det er for mange folkeslag. Det er også derfor, at Esajas han får lov til at profetere det om i Esajas' bog, kapitel 49 og vers 6 der siger Herren til sin tjener, og denne tjener, det er jo Jesus. Der er det, at Gud siger det til ham, det er ikke nok, at du som min tjener skal genrejse Jakobs og føre Israels overlevende hjem. Derfor gør, jeg det til et, derfor gør jeg dig til et lys for folkene, for at min frelse skal nå til jordens ende. Evangeliet skal nå til jordens ende. Evangeliet skal ud til alle folkeslagene, for at dette vidunderlige budskab om, at Gud vil være deres Gud, og de skal være hans folk. Og at dette evangelium får lov til at være evangeliet om Jesus stedfortrædende gerning og opstandelse. For os. og der sker det at når Guds folk når eller når dette evangelium om riget er blevet forkyndt for alle folkeslag så skal Guds evige rige fremstå og det er det som Herren han slutter med at vise Zacharias her så er det at han siger derfra midten af vers 15 så vil du forstå at herskars herre har sendt mig til dig. Herren vil tage Juda i besiddelse som sin ejendom i det hellige land, og han vil udvælge Jerusalem på ny. På ny. Så mødte vi det altså igen. Ikke bare over i kapitel 1 og vers 17, men også her i kapitel 2. På ny forbarmer Gud sig. Og på ny skal det ske, at Gud genopretter sit evige rige. Og derfor lyder det til dig og til mig, vær stille for Herren alle mennesker. Lyt nu til evangeliet. Lyt nu til, at der er et sted, hvor du kan finde fred med Gud. Og det er i den sted, fortræder, som Gud sendte i dit og i mit sted, Jesus. For han er en såning for vores sønder. Jeg er ikke alene for vores, men for hele verdens. Amen. Lad os bede sammen. Himmelske Far, vi vil takke dig for, at evangeliet ikke blot er for Israels folk. Evangeliet er også for dem men det er også for os. Det er for alle folkeslag ud over hele jorden. Og nu beder vi dig om, at vi på den ene eller anden måde må være med til at bringe dette evangelium til alle folkeslagene. Jesus, vil du forbarme dig over os og sende os med løftet om? at din er magten, og at du vil være med os alle dage ind til verdens ende. Amen.